Det er ved at være super, super, super længe siden, at I har været med mig på arbejde. Og i dag der har jeg egentlig sådan en ret fed dag. Vi skal til Ærø, og vi skal sende, og det bliver godt nok en ret lang dag. Men jeg tror egentlig, den bliver ret sjov. Så derfor så tænkte jeg også, at i dag der skulle I have mulighed for at tage med mig på arbejde. Så er vi kommet på arbejde, og nu skal vi egentlig bare lige have pakket bilen, så vi er klar til at tage til Ærø. Så vi skulle komme på bilerne. Okay. Hvad skal vi? Hvad skal vi name med? Ja, vi skal til Ærø. Hvad skal vi på Ærø? Hen til en forestilling, der hedder Vi de druknede. Vi de druknede. Og vi skal fandme lave live. Og ja, det bliver ret sygt. Det bliver ret fedt. Det bliver nice. Vi har jo Alex med. Ja. Den bedste på hele stationen, faktisk. Så. Det bliver skide godt. Hallo, er du sikker, hvor høje I er? 8 meter og 5 meter, jeg ved det faktisk ikke. Lidt over 2. Lidt over 2, tror du? Ja, det er klemt, ikke? Jamen, den her fucking lader, den virker ikke. Jamen, det er fordi, vi skal tænde den, ja. Jamen, det er da lige så gjort. Der er tændt for svin nede, ja. Nå, for helvede. Så kan du få noget strøm på mobilet, ja. Færgen kommer også nu, det er... Skal jeg bare lige have den igen, jo? Det er flyvende, ja. Ja, det er helt nice. Så. Hammer nemt. Hammer nemt. Jamen, så vi skulle gøre mig bord på færgen. Så skal vi lige finde vores kahyt. Vi har bestilt luksus. Ja, med brunch og det hele. Ja, bare for nogle af rigtig flotte ting. Vi har fået den nye, jo, med jacuzzi og helt pisse. Yes. Så ja, vi vender tilbage lige om et kort øjeblik. Okay, nemt. Idiot. Vi er kommet op til vores kahyt. Der er ikke så fedt. Der er ikke meget jacuzzi. Ja, sådan er det. Vandet bare nok. Hvad fanden sker der? Jamen altså, giv os nogle nye biler. For helvede. Alex! Men jeg ved ikke, hvad der sker! Jamen, den er jo helt... Så! Zoom maven ind! Muscle time! Halleluja! Vi er ved at være på Ærø, og nu skal vi lige lave sådan nogle... Det hedder Live on Tapes, og det er egentlig bare sådan nogle små indslag, vi lige filmer og så sender hjem. Så at Marie ikke skal snakke som mor i aften. Med en belgisk instruktør. Så det bliver super flyvende. Så der går lidt på timer, hvor vi ikke, hvor vi ikke lige vlogger som af. Og så fokuserer vi på live bøn i aften i stedet. Så vi ses senere. Og sådan det. Jamen status er, at vi har sendt alt hjem, hvad vi skulle sende. Og nu har vi gået rundt i, det ved ikke, en halv time, tre kvarter i Ærø og lede efter en restaurant, der er åben. Der er ikke noget, der er åben. Det er kun til aften, tror jeg. Vi er sulten. Marie, hun er begyndt at blive lidt aggressiv. Det sker, når hun bliver sulten. Så, lidt hangry. Ja, så nu tror jeg egentlig bare, vi kører til Svendborg og finder en McDonald's, hvis det ellers var en mulighed. Pis. Det lykkedes sgu. Oh yeah, burger time. Jeg tror, en af de største ulemper ved vores arbejde, det er ventetid. Jeg kunne ikke se dig. Men det er med god udsigt. Det er det. Prøv lige at vise dig. Helvede, det er god udsigt. Ja, vi klipper den over, jo. Nå, for helvede. Ja, jamen, det er jo ikke mig, der fotograferer, men... Nej. Satan. Der er... Ja. Lidt over 2 timer til, vi skal sende. Jeg ved ikke, Marie, hun sidder og skriver en masse ting. Jeg sidder lige og skriver et oplæg, og det kunne være rart, hvis jeg ikke har en tusse i halsen senere i aften. Ja. Så ja, det... Og Alex sidder og keder sig lidt, og... Lidt? Meget! Hvad sker der, Vaffel? Jeg prøver lige at få den her telefon ned specielle steder. Ah, okay. Vi pauser lige. Så der er lige knap og op 40 minutter til, vi skal sende. Vi har lige nogle prøver, vi laver nu her klokken 7, så vi kan teste, at signalet virker. Hvad sker der? Jamen, vi har lige fået en rigtig god kilde. Vi har lige fået en rigtig god kilde med, så det er perfekt. Lige her en halv time før vi sender, så... God tid er det hele. Stærkt, og det begynder at regne. Ja, det er rart. Altså sådan lidt bad og lidt friskt.
Vi er jo på Ærø. Ja, her ved bådværftet i Marsel, der bliver... Jeg kan høre mig selv. Ja, her ved bådværftet i Marsel... Hallo, hallo? Nej, nu kan jeg ikke. Skal vi ikke gå over og sende over fra, hvad hedder det, stå over ved skibet? Ja. Så har vi den til baggrund. Gule maskiner er kørt deres vej. Her ved bådværftet i Marstal bliver Carsten Jensens bestsellerroman Vi de druknede fortolket som et musikalsk teaterstykke. Lige her. Mere om det senere i udsendelsen. Skide godt. 10 sekunder. Det er store følelser, der er på spil, når Vi de druknede i teaterversionen sættes op i romanens hjemby, Marstal. Her er Marie-Louise Fløjvald. Er det lykkedes at trække tilskuere hele vejen til Ærø? Ja, det kan man roligt sige, at det er. Der er solgt ca. 2.000 billetter, og der er altså fuldstændig udsolgt. Lige tidligere i dag, der tog jeg en snak med forfatteren Carsten Jensen og den belgiske instruktør Judith Findelfogel. Det var en overvældende og for mig også meget bevægende oplevelse at se deres tolkning. Så rykker vi location. Nå, det interview er ikke så langt. Tak for det, Chris, hvis vi kan få dig ud her. Ja. Ud i solen. Yes. Så står du her, Marie. Du er direkte på spørgsmålet, eller hvad gør du? Ja. Okay. Jeg starter på havnen. Så... Ja, det er perfekt. European ports. Og man kunne forestille sig, at det her billetsalg, det betyder en hel del for turismen her på Ærø. Dage og år. Det er altså helt klart i en høj klasse, så jeg opfordrer dem til, og det gør jeg igen og igen, genopførelse af forestillingen. Det er de simpelthen nødt til. Der er så mange, der gerne vil se den. Tak skal du have. Selv tak. Sådan. Yes. Godt, så kom vi i mål. Ja, det må vi sige. Der var mange kilder, der skulle igennem, men det gik. Er du tilfreds, Marie? Ja, der var lige et tidspunkt, hvor jeg lige klokkede lidt i den, men ellers så jo, det er. Ved du, hvor min jakke er henne, Alex? Hvor er for helvede, den skal sgu da have. Godt. Thank you. Yes. Så har vi lige 10 minutter til at nå færgen, så kører det. Vi har lige et par timers transport hjem. Vi er langt om længe blevet færdige med vores live. Det gik nogenlunde efter planen. Der var noget lys, der lige drillede mig, men det er jo, hvad der sker. Så nu skal vi egentlig bare hjem. Og hvis I kunne lide videoen, så smid et like. Så bliver jeg super glad. Ja, ellers er der vel ikke så meget andet for end at sige farveler. Farveler. Tak fordi jeg måtte være med. Det var så lidt. Hej! Den får altså nogle slag, når du lige smager. Det er sgu da ikke for sjovt, den er flækket her. Det var...